Det er en beslutning, der har vakt megen utilfredshed, men det er ganske vist, borgerrepræsentationen i København har truffet beslutningen. Spørgsmålet er så bare nu, hvad skal turisterne på lange linje egentlig fotografere? Before we get to Little Mermaid, we would also like you to show the harbor of Copenhagen. Turistfører Anna-Maja Lukula fører sine 21 småfrafrosne turister rundt i København. De gør det, turister nu engang gør. Bussen nærmer sig hovedattraktionen. There she is. So have a very close look at her and talk to her, and maybe you climb to her a little bit at least, giving a small hug to her. We have now competition here from the other group, so let's do that immediately. Og vist tager de der billeder. To be quite honest, are you a bit disappointed? It's kind of small. Not really. I mean, yeah, it's quite interesting actually. Ingen tvivl om, at hun er populær, og at hun bliver fotograferet. Men hvis man går ind på hjemmesiden Flickr og ser på, hvad turisterne egentlig fotograferer i København, så er der langt mellem havfruerne. En mand på cykel med juletræet på slæb, spændende arkitektur, stadens beboere, cykler og flere cykler. Hvis det da ikke er noget helt andet, som turisterne fotograferer. Vores erfaring er, at turisterne meget ofte fotograferer sig selv. Og den attraktion, som så er i baggrunden, det er egentlig en mindre del. Det handler om at sige, her står jeg med min kæreste, min familie eller nogle andre i en bestemt situation, og kunne fortælle noget, når man kommer hjem. Det er selve fortællingen om, hvad man laver og hvem man er, som er det sjove, når man tager billeder. Så måske betyder hun ikke helt så meget, som vi gerne vil tro, men Anna-Maja Lukula er ked af havfruens kommende Kina-eventyr. Vi er absolut ikke helt så vilde med ideen, og derfor går jeg også med den her ligesom lille trøst allerede nu. Det er jo en primitiv model af lille havfruen. Hvis hun er nummer 1 på listen over attraktioner, hvad er så nummer 2? Nummer 2, det må være måske også Jeffion, som I så allerede lidt tidligere. Så må vi måske fokusere på hende Jeffion. Men folk fra hele verden, de er jo vant til den lille havfrue. Hvis man får en ubændig trang til at se en lille havfrue, mens hun er på sit ophold i Shanghai, så er der hjælp at hente få 100 meter fra, hvor hun sidder. Her sidder hendes genmodificerede lillesøster og hænger med hovedet. Hvad den lille havfrue selv mener om udflugten, ved vi ikke. I eventyret skærer heksen tungen af hende, så hun bliver aldeles stum og kan hverken synge eller tale. Den lille havfrue skal befinde sig i Kina i 10 måneder, omgivet af vand fra Københavns Havn. Per Flyng, en vejrudsigt, tak. Tak, Johannes. Jamen, i morgen skydevejr først på dagen, og det kan godt dryppe lidt rundt omkring, og så i løbet af